også. Steffen Frank, velkommen til dine 2 minutter i boksen her. Vi har også et par spørgsmål, du skal igennem. Det første, nu bruger I ishockeyspillere jo allerede hofteholdere til at holde strømper og så videre på plads. Går du nogensinde i andet dametøj? Det er ikke lige det, jeg overvejer at gå i hvert fald. Jeg har nok med de hofteholder, vi har på, når vi spiller hockey. Hvem af dine holdkammerater tror du er mest fristet af at gå i dametøj egentlig? Det må 100% være Daniel Galbraith og Michael Eskesen. De er lidt, hvad skal man kalde, fruity eller sådan et eller andet. De kunne godt have kroppen til at måske kunne trække et par stramme cowboybukser og have en damerøv bagfra, så det må være de to, der har mulighederne for det. Hvem er så den sjoveste af dine holdkammerater? Der er mange, men jeg vil da sige, at Mads Lund han er en humoristisk fyr. Han fjoller lidt derinde, så det er kun sjovt. Hvad spiser du typisk efter en hockeykamp? Der er jeg så heldig, at jeg har Mona til at lave mad til mig over i håndboldhallerne, så jeg får hendes mad, så det smager rigtig godt. Perfekt. Hvem er det største rodehoved i omklædningsrummet? Jeg tror, jeg vil gå efter Søren Dag eller Henrik Nielsen. De roder sgu lidt, de to med alt deres, jeg ved ikke, hvad der er, toilettasker og hvad der er ellers rundt omkring, så det må være de to, der roder mest. Hvis du stod på en karaokebar, hvilken sang ville du vælge at synge så? Jamen, der er mange, jeg vil synge. Nu må jeg hellere tænke mig om, så jeg ikke siger et eller andet, men måske noget Rasmus Seebach. Er der nogen, du vil have med op at synge den sang, hvis det var, som synger vanvittigt godt? Så har jeg Mads Lund igen jo. Vi er Seebach-brødrene, så det skal være os to. Perfekt. Apropos musik, hvilket musiknummer vil, hvis du kunne vælge, vil du gerne have, at vi spillede til opvarmning her i ESC Arena? Skal det være Guns N' Roses med Sweet Child of Mine. Den går jeg videre med. Tak for din tid. Det er i orden, tak.